Okay, det er det så hjemmeopgave 4, som er den her videoaflevering. Og vi har 3 opgaver. Den første opgave lyder på: figuren viser 2 ensvinklede trekanter, ABC, som er den lille af dem, og A1, B1, C1, som er den store af dem. Nogle af målene fremgår af figuren, som så er de her mål, vi har her. Vores opgave lyder så derfor på, at vi skal bestemme længden af hver side af A1, B1, som vi endnu ikke har længden på, og AC, som vi heller ikke har længden på. Det gør vi ved at finde K, som også er kaldet for størrelsesfaktoren. Den finder vi ved at sige BC divideret med B1 C1. Og det gør vi, fordi det er de enelsliggende sider, som vi begge to har målene på. Og så når vi dividerer 17,0 med 10,2, så giver det 1,6. Eller 1,67. Altså er den her trekant 1,67 gange større end den her trekant. Når nu vi så har fundet vores forstørrelsesfaktor, kan vi nu regne de længder ud, vi skal bruge. Vi starter med AC. Så gør vi det på den måde, at vi tager den enelsliggende side, altså A1, C1, som vi så ved er 16,5, og den dividerer vi så med 1,67, og vi dividerer, fordi den her så er større end den her. Og ja. 16,5 divideret med 1,67, det er 8, nej, det er det ikke. Det er 9,8. Altså er den her trekant side, kan man sige det? Det ved jeg ikke. Den her, den er 9,8 lang. Altså AC er 9,8. Næsten det samme gør vi så, når vi skal finde A1, B1. Men den her gang, så ganger vi. Altså, den ene side 5,7. Den er 5,7 lang, undskyld. Og den ganger vi så med vores forstørrelsesfaktor, som er 1,67. Så 5,7 gange med 1,67 er lige med 9,5. Altså er A1, B1 9,5 lang. Hvis vi så går videre til den her opgave, som er den, hvor vi skal løse ligningen, så lyder vores ligning på 2x plus 6 er lige med 2, parentes, 3x minus 7, parentes slut. Det vi så allerførst gerne vil gøre, det er, at vi gerne vil have den her parentes ophævet. Det gør vi ved at gange ind i den, altså 2 gange 3x og 2 gange minus 7. 2 gange 3x det er 6x, og 2 gange minus 7 det er minus 14. Derfor kommer vores ligning nu til at se således ud. Fordi vi gerne vil have alle x'erne over på venstre side, og alle de almindelige tal over på den modsatte side. Altså vi vil gerne have samlet x'erne, og gerne have samlet de almindelige tal. Det gør vi ved at sige 2x plus 6 minus 6, fordi at plus x minus x, det giver 0. Altså vil tallet ikke længere stå der. Men fordi vi gør det på den ene side, altså vi minuser med 6 på den ene side, så skal vi også minus med 6 på den anden side. Det kommer så til at stå herover. Derefter kommer så til at stå minus 6x. Og det gør der, fordi at det her 6x, det vil vi jo gerne have herover. Og når der ikke står noget fortegn foran, så er det altid et plus. Og det modsatte af plus, det er jo minus. Så der kommer til at stå 6x minus 6x. Og fordi vi gør det på den her side, gør vi det også på den her side. Ergo står der minus 6 her. Så nu kommer vores ligning til at se sådan her ud. Når vi så har regnet alle tallene ud, og fjernet alle de tal, der går ud med hinanden, så ser vores ligning sådan her ud. 2x minus 6x er lige med minus 14 minus 6. Når vi så har regnet ud, hvad 2x minus 6x er, det er minus 4, det står hernede. Og minus 14 minus 6, det er minus 20. Fordi vi ligesom gerne vil have x til at stå alene, altså vi vil gerne have fjernet det her minus 4, så dividerer vi det med minus 4. Minus 4x divideret med minus 4, det giver bare x. Men fordi vi igen gør det på den ene side, så skal vi også gøre det på den anden side. Altså siger vi også minus 20 divideret med minus 4, og det giver så 5. Ergo er vores resultat, at x er lig med 5. Hvis vi så går ned til den sidste opgave, som er lidt mere indviklet for mig at forklare, den lyder sådan her. Figuren viser en regnvandstønde. Sådanne tønder kan købes i forskellige størrelser. Rumfanget V af tønden målt i kubikmeter kan med god tilnærmelse beregnes ved denne formel, som er den her, der står her. Altså vores rumfang V er lige med 0,70 gange højden af tønden gange diameteren i enden. Hvor D er tyndens diameter på det bredeste punkt målt i meter, og hvor H er tyndens højde målt i meter også. Vores opgave lyder så derfor på,
Bestem tyndens diameter, når rumfanget V er lig med 0,25 kubikmeter, og højden er 0,85 meter. Når vi så har de her tal, så vælger jeg så derfor at sætte dem ind i ligningen, eller sætte dem ind i formlen, hedder det, for ligesom at få et bedre overblik, hvad det er, jeg skal regne ud. Ergo kommer vores formel til at se sådan her ud. 0,25 kubikmeter er lig med 0,70 gange 0,85, som er højden, som vi lige har fået fortalt, gange diameteren i anden, som vi endnu ikke ved. Det er det, vi skal finde ud af. Jeg vælger så derfor at betegne diameteren i anden som værende vores x, altså sætte det op som en ligning. Og derfor skal x så isoleres. Det gør jeg ved først at regne 0,70 gange 0,85 ud, for ligesom at samle tallene og få samlet ligningen lidt mere. Det giver så 0,595. Og fordi jeg gerne vil have diameteren i anden til at stå alene, så rykker jeg derfor vores resultat 0,595 over på den anden side ved at dividere. Derfor kommer det til at se sådan her ud. 0,25 divideret med 0,595, som er vores resultat fra tidligere, og det giver så 0,420, som er vores diameter i en anden. Men fordi jeg gerne vil have diameteren til at stå for sig selv, så tager jeg kvadratroden af det. Kvadratroden er 0,420, det giver 0,64. Ergo er vores diameter 0,64. Til sidst kommer vores formel så ledes til sådan her ud, bare lige for at få et større overblik over, hvad det egentlig er, jeg har regnet ud. 0,25 kvadratmeter er lige med 0,70 gange 0,85 gange 0,64 i anden. Altså, det der er vores resultat. Eller det der.